Mit navn er Morten Ibsen. Jeg er brygmester på Carlsbergs Husbryggeri Jacobsen. Samarbejdet mellem Aarhus Festuge og Jacobsen bygger på vores fælles passion for kvalitet i alt, hvad vi gør. Derfor har vi forbedret årets festbier ved at justere maltsammensætningen en smule, og derved fået en endnu renere smag i øllet. Temaet for Aarhus Festuge er tegn på liv, og derfor har vi skruet alkoholprocenten op til 6. Det skal nok skabe liv under festugen. Endvidere hedder undertitlen I en ny virkelighed, og Jacobsen lever også i en ny virkelighed. Vi bygger på traditionerne med sunde, naturlige råvarer som korn og humle, og vi lever en ny virkelighed, hvor vi hele tiden skal forbedre os. Men lad os nu smage på øllen. Farven er kobbergylden, skabt af vinermalt og en let karamelliseret malt. Duften er blomsterrig og frugtig, skabt af de tre humler perle, smaragd og safir, som er navnene på ædelstene i anledning af, at dronning Margrethe er protektor for festugen. Smagen er karamelliseret og egner sig derfor godt til stegt svin. God festuge.